Mange mennesker beskriver selvskade som en strategi, der giver et kort øjebliks ro, kontrol eller klarhed i en følelsesmæssigt overvældende situation. Det rejser et vigtigt spørgsmål. Hvad er det egentlig, der gør selvskade regulerende? Og hvorfor kan strategien blive så svær at slippe, selv når man ønsker det? Selvskade er sjældent et ønske om at dø. Ofte er det et forsøg på at reducere et indre pres, der opleves som for stort til at håndteres på andre måder. For mange fungerer selvskade som en hurtig nedregulering af en følelsesmæssig tilstand, der er blevet så intens, at den føles kaotisk, diffus eller uforudsigelig. Man går fra et indre stormvejr til en mere afgrænset fysisk smerte, som hjernen bedre kan forstå og dermed lettere regulere. Der sker også noget helt konkret i hjernen. Fysisk smerte aktiverer kroppens eget system for smertelindring, de såkaldte endogene opioider. De har en dobbelt funktion. De dæmper fysisk smerte, men de kan også dæmpe følelsesmæssig intensitet. Det betyder, at selvskade kan give en ærlig fysiologisk lettelse, ikke kun en psykologisk en. Den oplevelse kan være stærk og meget overbevisende, især når følelsesniveauet er på sit højeste. Selvskade kan have flere funktioner på én gang. For nogle reducerer det spænding, for andre fungerer det som afledning eller som en måde at kommunikere et indre pres, der ikke kan udtrykkes i ord. For andre igen handler det om at genetablere en følelse af kontrol eller at komme tilbage i sin krop, når alt føles løsrevet eller uvirkeligt. Fælles for dem alle er, at strategien opstår som et forsøg på at håndtere noget svært, ikke som et ønske om at skabe problemer. Når en strategi giver lettelse selv kortvarigt, husker hjernen det som en effektiv løsning. Det betyder, at sandsynligheden for at bruge strategien igen stiger. Lettelsen forstærker adfærden, en mekanisme, der er velkendt i både læringsteori og afhængighedsprocesser. Derfor kan selvskade fremstå paradoksal. Det hjælper, men det hjælper kun i et meget kort øjeblik, og ofte på bekostning af det langsigtede velbefindende. Selvskade handler typisk ikke om dramatik, manipulation eller et ønske om at være til besvær. Det handler om regulering, overlevelse og et desperat forsøg på at skabe ro i et system, der er alt for aktivt. Når man forstår funktionerne bag strategien, åbner der sig også nye muligheder for at støtte mennesker på måder, der ikke skaber yderligere skam, men i stedet bygger på respekt, nysgerrighed og reel kontakt. Du kan finde mere faglig viden på brydselvskade.dk.